I forbindelse med åbningen af VTC Healthcare Center den 2. september har vi denne gang talt med psykolog Ellen Boesen. Ellen beskæftiger sig blandt andet med terapi og coaching. Grunden til, at så mange går ned med stress, det er, fordi hjernen simpelthen bliver overbebyrdet. Fordi vi hele tiden er på, og der er hele tiden krav til os, vi skal være omstillingsparate. Og det kan hjernen simpelthen ikke tåle i længden. Den har brug for, at man tager en pause en gang imellem. Faktisk oftere, end vi tror. Så det er mindfulness rigtig godt til. Mindfulness, hvad er det? Det er en meditationsform, hvor man opnår noget fokuseret opmærksomhed. Man træner sin hjerne til at være mere opmærksom på nuet. Og en effekt af det kan være at få noget ro, tage sig nogle pauser i hverdagen, hvis man har rigtig meget om ørerne. Så det er en rigtig god metode til at blive lidt mere fokuseret. Er der nogen evidens for, at det virker, eller hvordan? Ja, der er faktisk lavet forskning i forhold til en bestemt meditationsprogram, hvor man i løbet af 8 uger kan forhindre, at folk får tilbagefald af depression blandt andet, men også forebygge stress. Healthcare Centeret åbner nu her lige om lidt. Hvad glæder du dig mest til? Det er en super god idé, at folk de kan komme et sted og få hjælp til flere forskellige ting, hvis det er det, de har brug for. Og så synes jeg, det er rart med lidt dynamik og lidt andre syn på tingene, end en psykolog nødvendigvis har.